Hej, mit navn er Ken Thomsen, og velkommen til tweak.dk. Så skal vi igen have en lille unboxing, og den her gang der er det et produkt fra Shuttle, nemlig deres OmniNAS KD20, og som navnet antyder, så er det selvfølgelig en NAS. NAS'en her, det er en 2-bay NAS, og den understøtter 2x4 terabyte, og faktisk også større, så den er faktisk rimelig godt fremtidssikret, hvad det angår. Den har også en read og write speed, der hedder 75 og 55. De 75, det er selvfølgelig read, og de 55, det er write. Systemet her, det er også rimelig energieffektivt, for det bruger kun 9 watt, når det står og idler. Og når det så bliver brugt i normal brug, så bruger den omkring 15 watt. Du kan få adgang til NAS'en her via dit lokale netværk, og du kan få adgang til det via internettet. Det understøttes via PC og via Mac. Og ydermere så er der faktisk også en app tilknyttet hertil, både til iOS og Android. Og så kan du faktisk bruge den som en cloud server. Så det er jo faktisk rigtig, rigtig smart. Systemet, der er her på, det er Samba, og det har vist så mange gange at være ganske effektivt, så der er ikke noget at komme efter der. Og så kan du bruge den som iTunes streamer også, så har du iTunes, så kan du sætte den her til at streame musikken over på dit TV, for eksempel via, ja, selvfølgelig via internettet, hvis dit TV har understøttelse for det. Og så understøtter den planlagt backup, så det vil sige, at du kan sætte den her til at lave for eksempel en ugentlig backup af dine systemer, eller dit system, hvis du kun har et selvfølgelig. Og så er det faktisk integreret printserver her i også, så det er jo faktisk rigtig, rigtig, rigtig smart. Men lad os lige prøve at få banditten pakket ud og se, hvad der gemmer sig i kassen. Først og fremmest så har vi en kasse ned i kassen, og her kan du så også se, at der er en app til Google og til iTunes. Og så skal du selvfølgelig have installeret OmniNAS på din computer også, så du kan tilgå filen. Og inde i kassen her, der finder vi 8 skruer til 2,5 tommer enheder. Det kunne for eksempel være harddisk eller SSD'er. SSD'er er en lille smule overkill til NAS i det her tilfælde, da det er internethastigheden, der sætter begrænsningen for, hvor hurtigt du overfører. Og så har vi her 8 skruer til selvfølgelig 3,5 tommer harddiske. Så har vi en brugervejledning. Og den forklarer både, hvordan du installerer din diske, og hvordan du sætter hele systemet op, og hvordan du bruger de apps, der er med. Så har vi et Ethernet-kabel. Vi har en strømadapter. Og et netkabel dertil. Og så har vi bum bum bum. Og ud fra, at det er et program til at lave backups med, så de bliver lavet som imagefiler, uden dog at være 100% sikker på det. Det skal jeg have undersøgt lidt nærmere. Og så har vi en CD med en brugermanual og et quick start guide og OmniNAS Finder programmet. Hvis vi ganske hurtigt pakker det ned igen. Så finder vi selvfølgelig selve NAS-serveren. Og jeg kan rigtig godt lide at se, at det er den her form, altså ikke den 100% hårde flamingo. Den beskytter altså noget kun bedre, den her form.
flamingo, eller hvad man kan kalde det. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Og så er den selvfølgelig i en lille pæn pose også, som ser rigtig, rigtig godt ud. Og sådan ser den lille server så ud. Og en ting, der også er værd at nævne, det er, at det sølvgrå her, det er et solidt stykke 2,5 mm aluminium, som faktisk hjælper til med varmeafledningen også. Og apropos varmeafledning, så er der en 80 mm blæser i bunden her, men den går først i gang, når du kommer op på 55 grader. Og så vil den selvfølgelig larme lidt. Og kommer den over 65 grader, så lukker næsen her ned. Og der sørger den selvfølgelig for at gemme alt det, du har gang i, først før den lukker ned. Og her på fronten, der har vi selvfølgelig en tænd- og sluk-knap. Vi har en USB 3-port, og vi har en SD-kortlæser. Og herinde bagved, der befinder harddiskeskufferne sig. Og de ser ud nøjagtigt, som man forventer af en NAS-server. Og som tidligere nævnt, så er der altså support for både 2,5 og 3,5 tommer harddiske. Og herinde bagved, der er der to knapper, og dem skal du simpelthen trykke på, når du har sat din disk i, fordi så aktiveres den disk. Trykker du så på den igen, så lukker den ned for disken, og så kan du rykke disken ud. Og det er også værd at nævne, at det er hot swap, så du kan altså bare tage din disk ud, som du har lyst til, hvis bare du husker at trykke på knappen her først. Så sørger den for at lave et mirror, fordi at de er i RAID 1. Over på den anden harddisk, så der ikke går noget tabt fra harddisken herover. Rigtig, rigtig smart. Og så har vi selvfølgelig her aluminiumstykket, som jeg før talte om, og et shuttle-logo hernede i bunden. På den anden side har vi en masse ventilation, og OmniNAS-logoet. Og bagerst, her har vi selvfølgelig igen en 80 mm blæser. Vi har strømindtag, vi har en Ethernet indgang, og det er selvfølgelig RJ45. Vi har to USB 2-port, og så har vi en Kensington-lock. Og det er jo selvfølgelig så, du kan låse den fast, hvis du har lyst til det. Jeg glemte at nævne her i fronten, der har vi også en SD-kort-indikator, så sætter du et SD-kort i, så begynder den altså at lyse. Og vi har en USB-indikator, så sætter du noget i USB-portene, så begynder den selvfølgelig også at lyse. Og så har vi harddisk 1 og 2-indikator også, som selvfølgelig indikerer, at harddiskene de arbejder. Ret meget mere er der sådan set ikke at fortælle om den lige nu. Så jeg håber selvfølgelig, at du tjekker ind på tweet.dk og læser den fulde anmeldelse, når den kommer op. Og det vil den gøre i løbet af en lille uges tid. Så rigtig mange tak, fordi du så med. Vi ses.